Nej, min skat, nu ser du godt ud. Kom og få en krammer. Ej, men lad os nu se, at jeg kommer ind her. Kom til alle de rotter. Væk med dig. Åh, oh my god, den er fed. Og dig også, du får også. Kom nu. Vi skal væk herfra. Jeg glemte noget derinde. Ej, men nu. Kom nu. Ej, vi skal starte lige lidt mere. Nu, bang, så. Væk med jer. Du får også en. Bang. Tag den i kassen. Tag den fede ind. Nu. Bang. Sådan. Kom med mig. Jamen, kom nu. Hvad skal der nu? Ej, kom nu. Altså, ikke alt det pjat. Oh my god. Kom nu. Hvad skal der? Jamen, jeg har glemt min cola. Ej, men altså. Pas på den der. Åh, nej. Pas nu på. Yes. Yes. Pas på. Pas på. Pas på. Oh, yes.